Ja, hej så sammen. Jeg har en unboxing her. Så jeg skal prøve at få lidt nu. Så har jeg en faktura. Et nyt mobilkort. Ja. Jeg skal bare se, om vi kan få det åbnet. Kom. Det er sådan dejligt læder, det her. Ja, det kan I se. Så, ja. Det var lige en hurtig en. Der kommer en setup-video oven i den her, der var lige om lidt. Så, så igen. Og nu er så setup-videoen. Skoletøjsk her. Der er noget plads. Ret. Gymnastiktaske. En skab. Stort. Lidt der gammel skærm. Tingskab. Så er jeg lidt stor. Jeg ved ikke hvorfor jeg ikke har dem væk endnu. Så ligger jeg sådan lidt her. Seng. Jeg lige en unboxing, så derfor er den. Eller det har jeg så set. Her. Fjernbetjening til mit dejlige fjernsyn derovre. Nå ja. Jeg har også en PlayStation. Og en DVD. Og så har jeg nogle spil her. Nå, men nu er jeg så. Og der ser en computerspil. Og en Nintendo PS. Det var der også sådan lidt. Nu må jeg se, det er mit setup. En køler. En salmand. Så har jeg mit headset. Logitech G35. Skolebær sådan lidt. BenQ 24 tommer. Lige for så. GL. I hvert fald GL 2450 HM. Så jeg kan få startet det her op. Søndag. En Acer. En Acer Aspire. Så fokuserer du. Aspire V3. Jeg kan bare lige pause videoen her, hvis I vil have flere detaljer om det. Mega lækker. Acer Naga. Så putter du lige her. Så lyser den. Så virker den. Så kan jeg lige vise jer. Steam-spil. Saints Row 4. Så jeg starter med at downloade det. Men det var det for denne video. Hej hej.